Du er så hæve, det er virkelig. Ja. Vækker! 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 Ja, mand! Ja, mand! Mand, op her! Gør det for Ricky! Dræb ham! For Ricky, mand! Wiggity, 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 whack, whack, way! Yeah! Wow, det er en fed film, det der, mand. Shit. Det er rigtig gangster, det der. Hvordan er du kommet herhen? Det skal du ikke tænke på, det skal du ikke tænke på, det er man har fået nogle. Hey! Hvad? Det er min popcorn, mand! Hvad? Jeg vil gerne få nogle popcorn. Ja, jeg er en rigtig god ven med dig. Du er næsten lige så god ven som Viken. Det bliver weekend i det her. Hvor er weekend? Jeg må få nogle flere. Ah, fuck! Okay. Jeg sidder deroppe, Okay. Jeg har taget nogle gaver med. Det er ikke min fødselsdag, hvor kommer du her? Prøv her. WWE-spillet, Sein. WWE. Verdens bedste wrestler i et spil. Jeg har både her til Xbox og til PS5. Det er double the fun. Yeah! Men jeg har ikke tid til at spille nu. Jeg kan gerne se film. Okay? Men prøv at høre, man bliver jo sindssygt god wrestler at spille de her spil, ikke? Du kan både lave Samoan Drop, du kan lave Flying Fist of Fun, og du kan lave Chokeslam, og man kan hoppe på top ropet, mand! Hoppe på top ropet? Ja! Kan jeg også hoppe på top ropet? Ja! Skal vi prøve? Kom nu. Okay. En kamp kun. Yes! Værsgo, væk de der popcorn, væk med dit popcorn. Yes! Hvor kom du med den fra? Ja, slet vand at tænke på det, du. Jeg er med hjemmefra. Prøv lige at se ham. Hvor skal du være hende der? Hvorfor kigger han på? Se, mand. Prøv lige at se, hvor fed han er. Og jeg har min egen frisyre, mand. Hvorfor er du højvurderet end mig? Det giver da ikke mening. Hvad så, feststæber? Yes! Der kommer jeg. Så sej ser du ud i virkeligheden. Prøv at høre, mand. Den der jakke, mand, den er en til en med virkeligheden. Nej, den der... Det er noget af det mest realistiske jakkespil, jeg nogensinde har set. Ja, se det her. Ja, løbende der. Ja, sådan der plejer jeg også at komme ind i virkeligheden. Guldbukser, hva'? Shit, mand. Jeg løber ind, det plejer jeg også at gøre normalt. Jeg var i gang, ikke? Jeg løb så hurtigt, ikke? Og så løb jeg lige ind i Pete Phoenix. Hvad skete der med ham? Han fløj ud af ringen. Jeg tror ikke, man har set ham siden. Og du var inde i ringen, mand. Ja. Shit, mand. Hvorfor har jeg aldrig set det? Jeg tror lige... Hallo, hvorfor er jeg udenfor? Vil jeg ikke finde mig i. Hvad laver du, Benny? Benny? Jeg starter. Jeg er hot. Jeg starter hot. Prøv at se det her. Du kan ikke løfte mig sådan der. Det kan da, mand. Jeg har lavet det der. Kan du ikke huske i onsdags, den der backbreaker, jeg lavede på dig? Jeg kan love dig. Nej, der er ikke nogen, der husker. Det er ikke sket før. Ja. Yes. Ja, op på top ropet. Kom op. Sådan. Hvorfor kan du sådan nogle moves? Ja, og jeg har trykket på mange knapper i mit liv, du. Så. Ned med dig. Ej, hvad sker der, mand? Slog du mig? Du må ikke slå i skridtet, Søren. Det er dybt overordentligt. Kampen skal ikke fungere ind i ringen. Hvad? Okay. Nå, der. Jeg må godt kravle op på rebet. Jeg har fået lov. Nej, det må man ikke. Kom. Gør du ondt i maven, Benny? Har du mavepine? Hvad sker der? Søren, du er alt for god. Lad være med det der, mand. Du har snydt. Du har spillet nogle af de tidlige år. Jeg har aldrig spillet der før. Jo, du har, mand. Hvorfor er du så høj i spillet? Så høj er du da ikke. Det er der, mand. Jeg er altid høj. Jeg har altid været høj. Sådan. Kom så. 1, 2. Simon. Du skal ikke sparke ud, mand. Måske er det realistisk nok. Jeg tror ikke, Benny kom så højt. Det kan jeg da. Prøv at se, jeg kommer herop igen. Kom, spark. Nej, hvorfor vil han? Nej, Simon. Nej. Hallo, Simon, du laver ikke backbreakers. Det gør du altså ikke. Det er meget urealistisk. Du har snydt med den der karakter. Man må ikke tage sådan nogle moves, man ikke selv har lavet. Ekstremt realistisk, det der whip. Nej, du skal ikke smadre min stinger splash. Hey, nej. Og 2. Og ja, lige præcis. Hallo, jeg har vundet den der for længst. Hvorfor bliver du ikke liggende, mand? Ja, prøv at se. Prøv at se de arme der. Jeg har hjulpet dig rigtig mange gange i Nordic Elite Wrestling. Prøv at mærke, hvor store de der arme er. Så store mine arme også i virkeligheden. Benny, det er faktisk meget sjovt spil, det her. Hvorfor må jeg ikke lave min finisher? Du har ikke finisher, Benny. Jeg har ikke pulver, der spil. Ja, mand.
Okay, jeg vil have en rematch til WrestleMania. Okay, WrestleMania. En kamp mere. Yes. Kun en kamp mere, og så gider jeg ikke mere. WrestleMania. Jeg skal også færdiggøre min Wiggity WrestleMania. Yeah. Kom så, go. Finish the story, Benny. Finish the story. Der er ikke nogen stories. Hvad så, festdamer? Det er Hollywood, tror jeg, det her. WrestleMania, Hollywood. Finish the story, Benny. Jeg kan love dig for, at Benny har ikke så mange fans i virkeligheden. Det har jeg da. Igen, det der flip der, det er ikke dig. Det kan du finde ud af. Laver du man må ikke lave run-ins, når man er FaceTime. Sådan, det kan jeg også gøre. Må man ikke? Hvad laver du? Jeg dukker mig da. Jeg kan ikke finde mig det der. Det er jo ikke fair, jo. Det der. Slå med nakken, skaber. Din arm er altså ikke så stærk. Big guns, baby. Big guns. Hold op i top rope igen her. Jeg elsker det top rope. Ja. Så hopper jeg bare ned igen, hvis du synes, det er... Stop og blokér. Hallo. Det er hver gang, Benny, det her. Det er jo sindssygt. Ja. Kom nok, jeg bliver træt af det her. Kan man ikke... Det der, sådan kommer jeg altid ind i ringen, det ved du godt. Benny, hvorfor er du så høj? Jeg har altid været høj. Du er ikke så høj, virkelig. Jeg er høj hver dag, okay? Jamen, det er jo en anden måde høj. Nej, også sådan her. Også sådan her. Jo. Det tror jeg ikke på. Nu kravler jeg lige op igen her. Ja, kom op. Så dommerne er heller ikke så imponeret, kan du sige. Nej! Hvad sker der for dig, mand? Hvad er det? Siden af, Ben. Hvad laver du? Jeg tror ikke, Benny har så mange fans. Benny har alle fansene. Det tror jeg ikke på. Vi er lige liggende. Hey, det er mest realistisk, at du bliver countet ud nu. Det eneste realistiske spil, det er alle folk hæver på. Sej, man bliver... Så kommer vi ind igen. Ej, nu stopper du. Sej, bliver nu liggende. Den har Pete Phoenix faktisk lavet, har jeg set. Den har jeg taget fra ham. Taget den fra ham? Yes, jeg har stjålet Pete Phoenix tricks. Du må ikke stjæle. Men prøv at høre mig noget. For Pete Phoenix må man sgu godt af. Så, nu binder jeg dig. Nu binder jeg dig altså. Bliv liggende. Nej, hallo, det er meningen, jeg skal vinde den der. Lad mig nu vinde. Nej, hvad mener du du skal vinde? Det er ikke noget, du hedder. Lad mig nu vinde. Så nu bliver jeg nødt til at slå dig i nakken. Det vil jeg jo faktisk slet ikke. Måske det er, når du er stærk nok. Sådan, se der, splads. Lige på ryggen. Jeg har faktisk et rygproblem, og det er dejligt, at du lige strækker lidt ud. Gør det lige. Jeg vil hellere lave noget andet, ikke? Ja, du er helt klart ude af det her spil, det kan jeg godt mærke. Ja, over. Se, den der, den laver jeg hele tiden. De er lige lidt stående her. Og først du heller aldrig lavet den der før, hvad du snakker om. Jeg har lavet den lige sidste uge. Ja, sådan der, den plejer jeg altid at lave. 3 gange. Det plejer jeg altid at lave den der. Nej. Hvad sker der? Nej, ikke den der. Ja, man. Snakker sådan op med top rope der. Nej. Jeg er død. Der er jo ikke noget tilbage. Der er jo helt rød nede i hjørnet, mand. Jeg kan jo ikke... Chokeslam. Top rope. Måske skulle du hoppe på top rope med lidt oftere. Ja, det virker ikke som en dum idé. Ja. Guldbukser og top rope jumps. Det er faktisk det nye stil, det her, tænker jeg. Altså, kom 1, 2. Simon, vi skal spille en gang til. Så det, det var lige. Og så. Så en gang til. En match til. Kom nu. Bedst ud af 3. Sidste kamp. Yes, fedt. Bedst ud af 3, jeg har vundet 2. Men man skal have den tredje lige meget hvad. Okay, fint. Vi tager en kamp her. Og hey, Simon, prøv lige at gå derop til venstre, mand. Prøv lige at se den der, hvad kan du læse? Hvad står der der? 2 on 2. Hvad, mand? Så det er sådan noget, det er tag team. Hey, så man kan lave et tag team i det her spil, hva'? Ja, tag team. Ej, lige meget, det gider jeg ikke. Ej, det skal vi ikke.
handicap match.